Vi viser, hvordan man laver sådan en prop her til en vandraket. Du skal bruge en prop, sådan noget tape, en flaske og noget mere tape. Du tager proppen, og så tager du sådan noget tape her. Det vil sige, at du behøver ikke bruge sådan noget tape her. Det gør vi bare. Bare virkelig godt ind. Sådan det ned. Og så tager vi noget gaffer. Sætter på her. Og så tjekker vi, om den passer. Den skal sidde meget frem. Jeg skal lige have lidt. Og så bliver det bare ved med at prøve, indtil jeg synes, den passer. Det skal sidde ret frem. Den passer perfekt der. Så skal lave sådan en hul her igennem her, så I kan få et eller andet i, så I kan få luft i. Men det viser vi senere, og der kommer også en til. Okay. Nu har vi så taget proppen, så har vi lavet et hul i, så har vi puttet en slange i, og så en fjerdedel vand i cirka. Og så slangen, den går over vandet, så der kommer luft her. Og så har vi så sådan en lille rampe her, hvor flasken står. Og så skulle den gerne flyve afsted, når vi putter luft i her. Ryger luften i der, og så flyver den helt over. Nu har vi sat den til kompressoren og klar til første forsøg.